4 point efter 2-2 mod Norge og 2-0 sejr over Luxembourg. For fuldstændighedens skyld skal det også lige med, at en dansk spiller sidder helt over i dag og har klædt i civil, og det er som en Jesper Grønkjær, småskadet her de sidste par dage, og altså valgt fra i sidste øjeblik, end ikke på bænken. Den danske opstilling, Jan, hvad kan du sige til den? Ja, ikke de store overraskelser. Der var lidt snak om, hvem var det Rytter eller Mikkelsen, der skal være med. Thomas Rytter er med, tror jeg, fordi defensivt er han bedre. Det er nødvendigt. Vi forventer, at vi kommer til at være under pres i dele af kampen. Derfor er det vigtigt, at man spiller som Thomas Rytter har de defensive kvaliteter. Det er derfor, han er med. Løvenkrantz, som du lige har sagt, er med, fordi Grønkjær vil jeg tro er skadet, men jeg tror også, Løvenkrantz vil passe bedre til banen. Grønkjær kan lide og løbe og drible med bolden, hvorimod Løvenkrantz og Rommedal kan godt lide at løbe efter lange bolde. Og det tror jeg kommer til at passe bedre til dagens kamp. Men nummer 6 her anfører for rumænerne Popescu. Han har været med i en menneskealder, spiller sin landskamp nummer 115 i dag, og er altså 10 efter rekordholderen hernede, nemlig den utrolig populære legende efterhånden, ikon, kan man sige, Hadji, som sidder et eller andet sted blandt de 55.000 her i Bukarest. Iordanescu, som er træner for rumænerne, har været det i 2 omgange, har haft stor succes med det rumænske hold op gennem 80'erne og 90'erne, hvorefter han holdt et lille break og kom tilbage, netop da man skulle i gang med denne her EM-kvalifikationsturnering, som jo gælder vejen til EM-slutrunden, som foregår i Portugal næste sommer. Og behøver jeg at sige det, i rødt og hvidt, det danske hold. Olsen og Kjeld Bordinggaard her, som blev noget overrumplet over, at det rumænske fodboldforbund i går til en lukket træning havde sendt en fotograf ind med et videokamera, som gemte sig et sted på stadion. Men de rumænske aviser havde fundet ud af det og har bragt et billede af fotografen, og nu går Morten Olsen og DBU formentlig til UEFA med den sag. Martin Laursen på frisparket. Niklas Jensen. Og rumænsk er det så med nummer 2 kontra, der til daglig spiller i Atletico Madrid. I kamp med Gravesen, så kommer René Henriksen. Stadigvæk er det kontra. René Henriksen og Gravesen. Og det rumænske hold, det gik så stærkt i grafikken før. Lobond på mål fra hollandske Ajax, kontra fra Atletico Madrid, Radøje fra Steaua Bukarest og Kivo fra Ajax, samt Filipescu, en anden af de meget rutinerede spillere, som nu er venstreback. Han har spillet i midterforsvaret og på den defensive midtbane på det rumænske hold. I dag, hvor de altså spiller med 4 på linje, er han rykket ud som venstreback på midtbanen. Codrea fra Palermo i Italien, Serie B. Popescu fra Hannover 96. Monteano med nummer 8 fra Wolfsburg, Thomas Rytters klub. Og Panko fra Besiktas Sevilla. Så de 2 i front. Ganea fra Stuttgart og Muto fra Parma. Frispark til Dennis Rommedal. Begået nummer 7, Codrea. Ebbe Sand. Og der bliver hævet og flået i Jon Dahl Tomasson ind i det rumænske straffesparksfelt. Og det kan godt gå hen og blive en meget fysisk affære, det her. Det er nok også den danske spiller, de frygter mest. Hun er ikke som offensiv midtbanespiller i international fodbold. Han er den mest scorende.
Og måske Sæbe Sand, som ligger deroppe som enlig angriber. Og i lidt af en formkrise har ikke scoret i lang tid, men det tror jeg egentlig ikke er noget, vi skal være så meget bekymret for, fordi han har bevist gennem hele sin karriere, at han kan lave mål, og det kommer også igen. Spørgsmålet om det kommer i aften, men det kommer på uger, men det kommer igen. Niklas Jensen frem til Peter Løvenkrantz. Skidt aflevering for Gravesen. Startede meget afslappet. Gravesen. Jeg ved ikke, om det har foregået de sidste par døgn og påvirker ham lidt. For dårlige afleveringer og også tabt en nærkamp mod kontra. Det er Ganea, der fik den smidt ind mod Muto. Og blokering der ved Thomas Rytter. Rumænsk hjørnespark, kampens første. Rumænsk frispark til Popescu. Og hvis vi lige tager det med banen en gang mere, for det er ret væsentligt, så er der altså smidt utrolig meget sand på den. Men ikke nok med det, der er også smidt en masse småsten. Ja. Det er faktisk en mere grusbane. Ja, man kan næsten ikke kalde det sand, det de har smidt på. Det er grus. Og det betyder også, at spillerne får altså nogle gevaldige knups. Ui. Og der fik Danmark et knups. Fuldstændig stilhed i det danske forsvar på dødboldsituationen. Og rumænerne ved Muto. Spilleren, som de betegner som den nye stjerne efter Hagi. Muto fra italienske Parma. Ja, det starter med, at vi giver et billigt frispark. Og det har vi gjort et par gange i aften. Jeg tror, de har haft 3 frispark allerede i nogle farlige situationer. Og så opdækning ved målet. Det er ikke kun ham, der scorer Muto, der er fri. Der står andre. Der er faktisk rigtig mange, og han kommer helt ind bag det danske forsvar. Frisparket fra Ganea. Muto forbi Thomas Sørensen. Øv for en start. Vigtig start for Rumænien, fordi de skal have tilhængerne på deres side efter deres skubbende nederlag mod Norge. Og det vi selvfølgelig havde håbet på Danmark, det var, at vi kunne holde styr på ikke kun på de rumænske spillere, men også tilhængerne til at starte med. Men en drømmestart. Monterano var det med frisparket og Muto som målscoreren. Hans 3. landskampsmål. Jubilæum i dag. Landskamp nummer 25. Så fri må man ikke være. Ikke så tæt på mål. Jeg tror ikke, det ændrer noget på kampen. Jeg tror stadig, Rumænien vil komme frem og vil angribe og prøve at sætte Danmark under pres, og der vil stadig være plads til de danske kontraangreb. Børne Henriksen til Peter Løvenkrantz. Christian Poulsen. Filipescu. Frem til målscorer Muto. Thomas Rytter er derude. Martin Laursen er derude. Dansk frispark. Niklas Jensen og Løvenkrantz. Det er jo meningen at få dem afleveringerne ned bag de to på kanterne hos rumænerne, så vi kan få Rommedal afsted i højre side og Løvenkrantz i venstre. Thomas Gravesen. Og det er en godt hovedstød, så kommer Rommedal i anden omgang, og dermed Danmark
på udligning. Og det var vigtigt blot et par minutter efter scoringen. Ja, det kunne ikke være bedre. Fremragende aflevering heroverfra. Thomas Graversen, det er det første gode ting, han laver i kampen. Og igen, det er Jon Dahl med det første hovedstød. I billedet Thomas Rytter. Men den holder ikke. Og det gør den ikke, når det er Rommedal, der kommer. Rommedal, der laver sit 8. landskampsmål. Afleveringen fra Gravesen. Jon Dahls hovedstød. Jeg tror, det er Busan. Det er det også, undskyld. Og der kommer Rommedal. Der står de og sover, de rumænske forsvarsspillere. Som sagt altså hans 8. landskampsmål. Senest scorede han mod Frankrig i VM-slutrunden sidste sommer. Dennis Rommedal, der har startet i samtlige Morten Olsens 30 landskampe. Godt nok, men hvad med her? Mutu. Det er vel også lidt af det, vi har forventet, er det ikke? Det er teknisk gode spillere på begge hold. To hold, der gerne vil frem og angribe og skabe chancer. Det kunne næsten ikke blive enten underholdende. Og danske forsvar på plads igen. Thomas Sørensen. Gravesen. Peter Løvenkrantz. Den direkte vej hen mod kontra. Martin Laursen op. Montano. Og Niklas Jensen stille og rolig. Nu er Christian Poulsen, der får taklet af dansk indkast. Nu igen Ebbe Sands hovedstød, og der kommer så Rommedal op i nettaget. Tak for det. Rommedal, der spillede over for Kivo, da PSV mødte Ajax sidste søndag. Og foranledet at Kivo faktisk fik det røde kort i den match. Rumæniens nummer 5. Det er det Mutu. Og rumænsk hjørnespark. Kassemesteren Thomas Sørensen, der har en utrolig stor selvtillid. Og den har han også brug for han mangler nogle succesoplevelser. Ligger til klar nedrykning med engelske Sunderland. Der er offside. Det positive er så, at han har masser at lave. Det er hans 8. landskamp. Peter Løvenkrantz fra skotske Glasgow Rangers. Og blot 3. gang, han starter inde. Og man kan
Godt se, den rumænske firkæde har lidt problemer. Hvad skal de? Hvor tæt skal de gå på de danske angriber, eller skal de give dem lidt plads? De vil nok helst ikke ud og løbe om kap med Rommedahl og Løvenkrantz. Ebbe Sand over for Popescu. Det er godt det der, Ebbe Sand. Løvenkrantz, Jon Dahl ligger inde på midten. Nu kommer Rommedahl også derind. Dansk hjørnespark. Med Gravesen, der trækker ud for at sparke dem. Og inde ved målmand Lobund står Jon Dahl. Men dommer González vil godt lige have, at de danske og de rumænske spillere ryger fredspiben. Det er Ebbe Sand og Filipescu. Der kommer Martin Laursen. Man kan allerede se nu, der vil blive chancer efterhånden, som kampen skrider frem til det danske land, fordi de er forholdsvis nemme at spille mod Rumænien, når Danmark har bolden. Hvor man for eksempel tager et hold som Norge, som defensivt er meget, meget gode. Sådan virker rumænerne ikke. Og det har været nemt for Danmark at tilspille sig nogle halve chancer, nogle gode muligheder. Specielt til Løvenkrantz, der var mere involveret end en Rommedahl. Rumænsk frispark. Det er så det eneste. Og advarsel også. Thomas Rytter. Nej, Christian Poulsen er det. Det er det negative. Det eneste negative, der har været, synes jeg. Vi laver for mange frispark. Nu er det Martin Laursen, der skal... have det gule kort. Og hvis han fik det, det tror jeg, han gjorde. Det gjorde han fra González, så han faktisk låst på onsdag mod Bosnien. Fik en advarsel